Jamen, det var jo en ganske almindelig lørdag i april, hvor jeg satte mig ind i studiet. Og ved egentlig ikke rigtig, hvad jeg sådan har lyst til. Kigger lidt på forskellige ting og ja, tænker, måske skal jeg jamme lidt. Så jeg vender mig om og trykker en A-mol akkord ned. Helt tilfældigt. En A-mol akkord er jo ikke noget specielt. Men lige i dette øjeblik, som jeg trykker akkorden ned, så kommer melodien til mig, og ordene går gennem Østerbro. Jamen, jeg ved jo godt, hvad denne her sang handler om. Ja. Inspirationen flyder. Både melodi og tekst skrives samtidig. Og første vers gøres hurtigt færdig. Kastellet ligger dødt. Ser på turisterne, som flokkes om en drøm. Går gennem Østerbro. Kastellet ligger dødt. Som flokke som en drøm. Men hvorfor er jeg stille? Du så mit indre hav og lærte mig at klare livets mange krav. Jeg står her på Østerbro. Står på din vej. Så fik vi også lyttet til omkvædet, som melodimæssigt ligger i en naturlig forlængelse af verset. Melodien kom let. Teksten var en udfordring. Det var svært at finde de rigtige ord. Gik tænkt meget lang tid over det. Som de rigtige ord, som passede til melodi og stemning. Og som så også indeholdt det, jeg gerne ville sige. Østerbro følger strukturen for en traditionel popsang. Vers, omkvæd, vers, omkvæd, C-stykke, og så omkvæd igen. Altså A, B, A, B, C, B. Og det leder jo hen til sangskriverens helt store problem, nemlig andet vers. Fordi hvad skal andet vers handle om? Første vers er jo mange gange sangens nerve bliver lagt der. Hvad handler sangen om? Hvordan starter melodien? Der er meget inspiration i første vers. Men hvad er det så, andet vers skal? Hvor skal sangen hen? Hvordan skal den udvikle sig? I Østerbro, der fortsætter jeget rundt på Østerbro og lægger mærke til butikkerne, andre mennesker osv. Og det leder jo så til jegets refleksion over sit eget liv. Glor på butikkerne og folk, som kigger ned. Gribes af tankerne om fædrekærlighed. C-stykket er jo et kontraststykke, som ja, står i kontrast til vers og omkvæd. Da jeg er færdig med at skrive omkvædet, så lander jeg på en C-dur-akkord. Og jeg kan mærke, at der er ligesom et ekstra lag i denne her sang. Et ekstra trin op ad stigen i intensitet. Så jeg søger videre i melodien, og så kommer C-stykket, som jo på en eller anden måde er en forløsning i sangen, hvor jeg tænker tilbage på alle de gode minder. Står på din vej.
Bjergkvæd, som tekstmæssigt runder sammen af. Melodisk ligger tredje omkvæd også 5 halve toner over det normale omkvæd. Og det giver Østerbro en slutning, som giver en følelse af refleksion og eftertænksomhed. Understøttet af Østerbros guitartema, den spilles 2 gange til sidst.